vej. Kan I rykke til den anden side? Ja, sådan der med hovederne. Den anden side. Kom. Super godt. Den vej. Sådan. Det var godt. Nu på hver sin side her. Sådan. I er dygtige her, ja. Og så åbner du munden her. Sådan. Og rejser dig op her, så vi kan se fjerne. Du er en god svane. Så har du gjort din pligt, så får du mad om lidt. Det var noget flot billede, du fik der, var? Mhm. Det er fine, er I? Du ved lige, hvad I skal gøre, hva'? Ja, og vaske sig og stille sig på alle mulige måder. Skal du vaske med vingerne? Skal du vaske med vingerne? Prøv lige at vise den igen, hvordan man gør, Kim. Det virkede sidst. Vaske med vingerne. Hallo. Han prøver at vise jer noget. Hvor den ikke løber op mod dig? Jeg sidder den ikke i stedet for. Nå, jamen, så er du faldet rimelig hurtigt i søvn alligevel. Ja, men der var det der snak, jeg kunne høre i hvert fald stadig. Vi snakkede faktisk til 10:15, tror jeg. Jeg ved ikke, hvis så lang tid jeg ikke været ude. Nej, det tror jeg ikke. Om kristendom, så det var rimelig ufarligt. Nå ja, men det var ikke fordi, jeg selv Nej, det ved jeg godt. Det er jo bare den der, man har vendt sig til, at man skal være lidt på vagt. Nej, jeg freestyle følelsen af, at det var ligesom, da jeg var lille. Ja. At jeg lå og lyttede til, hvad jeg prøvede at lytte til, hvad jeg sagde, ikke? Ja. Jeg tænkte følelsen af, at det var ligesom, da jeg var barn, der skulle tænke på, at det var ligesom, da jeg var barn, da jeg skulle høre, om stemningen var okay, ikke? Ja. Inden man sov. Ja. Jeg havde det jo også som barn med, når jeg skulle sove, så tænkte jeg, at hvis jeg faldt hurtigt i søvn, så opdagede jeg jo ikke, hvis der skete noget slemt. Og så sov jeg jo. På den måde, ja, så du kunne sove fra det. Ja. Jeg tror også, det er den tryghedsfølelse, jeg har den dag i dag, når jeg tænker på, hvis jeg kunne sove ind i døden, så ville jeg være ligeglad, eller hvis jeg skal ligge og have selvmordstanker og sådan noget. Det er en tryghedstanke for mig. Den der kommer deraf fra den gang, der var lille, og hvis jeg sover, så oplever jeg ikke, der sker noget, ikke? Ja. Så oplever man ikke det onde, hvis man sover jo. Hvis man sover, så oplever man ikke, hvis det sker jo. Nej. Så er det sket, når man er vågen, eller uden man vågner, ikke? Det var ikke nemt, for jeg kunne høre mor og far skændes. Jeg tænkte, hvad er det, der sker? Hvorfor skændes de og slås? Hvorfor gør de det igen? Jeg tænkte, om det var mig, meget værre slem. Og det er ikke særlig nemt at stoppe dem igen. Men det går nok hen og bliver glemt, og så elsker de igen. Jeg tænker, hvor fanden er jeg hen? Nu er klokken blevet 2, og der bliver stille igen. Og der kom en politibetjent. Jeg lagde min far i håndjern og førte ham så væk. Jeg tænkte, om jeg skulle se ham igen. Kaster faktisk en temmelig pænt langt, det der er også ret fint langt. Men det går nok, hen og bliver glemt, og så elsker vi igen. Jeg tænker, hvor fanden er jeg hen? Ja. Nej. Hvad siger du? Vi skal have skrællet nogle løg. De ligger i køkkenet, tror jeg. Du har også været Så håber vi, at der er noget at rose, jo. Det er der, det er vi sikre på. Det synes du ikke under det dejligt. Og det er fint, jeg glæder mig. Mere indeni af smert. Nå,
skal vi lige høre det mere. Fordi jeg synes jo selv, at den er blevet en lille mørk. Ja, men jeg synes, den ser god ud. Når det bliver grillet, så skal det jo være lidt mørkt. Det ved jeg godt, det siger folk, men jeg sætter jo faktisk en ære i, at det er ikke også svært at lade være godt, så det ikke bliver lidt... Det er jo det. Specielt når det er marineret. Det er en stor kunst, ja. Men det er dejligt. Godt, dejligt tak. Så kan jeg ikke tåle mere ros. Nu skal jeg have noget mad. Jeg tror, kartoflen er bagt igennem her. Er de bagt igennem? Det må vi lige have et billede af. Dissekering. Se her. Ta-da-da-da. Ja. Den mør i midten. Det tror jeg.